du en af dem, der er fascineret af spil og casinobranchen, og kunne du tænke dig at gøre en karriere ud af det? Eller er du en af dem, der ikke kom ind på drømmestudiet, måske overvejer et sabbatår? Så har jeg det helt rigtige tilbud til dig. Mit navn er Allan Poulsen, og jeg er indehaver af Casinospecialisterne. Casinospecialisterne afholder i oktober et kursus, hvor du lærer alle de klassiske spil, som findes på casinoer i Danmark og udlandet. Roulette, poker og blackjack. Med dette kursus i hånden har du mulighed for at søge job på alle danske casinoer, både som fuldtids-, deltids- eller studiejob. Du har også mulighed for at søge arbejde på udenlandske casinoer og krydstogtskibe, hvis du hellere vil ud at se verden. Er det noget, du er interesseret i at høre mere om, inviterer jeg til informationsmøde i Aarhus og Vejle. Du kan se mere om informationsmødet og kurset ved at klikke på linket nedenunder. Hej.